journalistisk arbejde. Sagen har været prøvet ved retten, der viser, at det var rigtigt. De har afdækket en vigtig sag, hvor en embed, en folkevalg, har gjort noget ulovligt. Hvorfor er det ikke okay? Altså først, jeg afviser totalt, jeg er helt uenig med de domme, der er kommet. Altså helt uenig. Og jeg kan bare sige, at det der med 150.000, det er også kommet frem, at det var nogle regninger, som jeg ikke kendte noget som helst til. Og hvis man havde gravet i det dengang, 100%, ja, så havde man også opdaget det. Men der var, det jeg anfægter, ikke, man stiller spørgsmålstegn ved magthavere eller folk, som udøver eller bruger eller giver offentlige penge. Det synes jeg er helt i orden. Ja, det er den ensidige dækning, der bliver aldrig rigtig sådan set det fra mit synspunkt. Og det kom også til at ske igennem i retssalen, hvor at det er en af anklager, som laver efterforskning. Ellers, men der kom i hvert fald så meget igennem, at de regninger fandt man, at det er at være kendt til noget, som jeg sagde. Bare for at strække sted, så kan jeg bare sige, at nu er der 12.000 sider i Fremkommissionsrapport. Den tager vi separat, for jeg vil sige, at den bliver håbet, at man læser. Ja. Det vil jeg gøre, fordi der står for eksempel alt det med sport, for eksempel alt, det er pur frihed. Pur frihed. De har gennemgået 17 fodboldaftaler med sponsorer og de der andre, og de skriver sort på hvidt, at der er intet at komme efter. Jeg vil virkelig gerne lige tage det første, du siger, som er det stærkeste argument. Det du siger, det er, at BT huskede ikke i tilstrækkelig grad også og fremføre sagen fra Brixtoftes perspektiv. Svar på det? Altså, nu kan jeg ikke præcis huske, at det er sikkert rigtigt, når han siger det, men altså, det kan jo også være, at altså, tit når sådan nogle sager kører, så når man ringer til den person, man angriber, så er man ikke taget for fat i det. Skyldes tit, at vedkommende ikke har lyst til at sige noget på det tidspunkt, eller... Der var jo også en ting, når man var stukket af til varmen, eller hvad det var, ikke? Men, altså, det var en længe planlagt tur. Okay. Ja, og jo ikke lærer også det der med terrorregime, vil jeg altså godt også lige måske sige, at det er måske lidt strammet.